Det er søndag aften. Der er 4 dage til Roskilde Festivalen starter, og helvede bryder løs herude. Vi er arkeologer, og vi er taget herud for at undersøge de gamle campingarealer. Vi vil gerne prøve at forstå, hvordan den kultur og hvordan folks adfærd sætter sig spor i jorden. Og vi har jo det problem, at campingpladsen er truet af en kæmpestor grusgrav, der er ved at æde campingarealerne op. Så det er nu, det skal graves ud, hvis vi skal finde det. Det har vi så 4 dage til fra nu af. Ja, lige nu her tisse op. Og så tænker jeg, så kunne vi jo bare... Du kan stå på en anden side og tisse ud. Ja, så kan vi lægge en ret linje her, og så, jeg ved ikke, hver anden meter eller sådan noget, kan vi gå nord og syd. Ja. Ja. Ikke? Eller hvad? Det er fint. Når man som arkeolog ser på Roskilde Festivalen, som den er i dag, som levende festival, så springer det i øjnene, hvordan folk opfører sig fuldstændig anderledes, end de gør i en hverdagssituation. Det er som om, de er pillet helt ud af deres normale kontekst. Det er selvfølgelig et kæmpe problem, at hele det her festivalfænomen ville være meget svært at se arkeologisk. Det eneste sådan tegn på, at der har været det her mærkeligt, der er foregået, det vil være, at der er blevet indtaget en stor mængde alkohol, og at man måske har taget stoffer. For eksempel er musikken jo meget svært at se arkeologisk, medmindre man fandt et program eller Santanas gribebræt fra 1980, eller hvad man kunne forestille sig, at man kunne finde. Skal vi kalde det her felt 1? Ja, det lyder godt. Der står en dato på. 2005. Ej, det var sidste år. Vi skal måske længere ned for at finde nogle af de tidligere år. Okay. Det var gluse. Og her var også en dåse. Og her var en kapsel. Nej, I skal sige, når I finder noget, for ellers har jeg slet ikke noget. Ja, vi siger det. Der er noget af et armbånd. Noget af et armbånd? Nej. Lad os se. Jeg ved ikke, hvad for en år det var lilla. Åh, det er lilla. Ja. Det må vi kunne finde ud af. Det må vi kunne finde ud af, ja. Ja, okay. Det var lilla. Ja, det var ret stort. Armbånd og en stjerne. Det var en stjerne, ja. Ikke? Jo. Det er stjerne for very special find. Et eller andet skum. Lomodal. 400 milligram. Hvad er Lomodal? Beats me, altså. Hundeshampoo. Jeg skal nok lige være lidt mere forsigtig, fordi den er ved at falde virkelig fra hinanden her. Vedkommende har proppet selve etuiet, altså. Hvor kondomet har været i. I selve kondomet. Og man kan også se, at det faktisk har været brugt. Fordi der rent faktisk stadigvæk ligger rester af sæd. De her. Måske kan vi også tage sådan en her med nogle typiske. Der var en masse kapsler. Den kan vi jo godt tage med. Det er sjovt. Det. Altså, det er meget sjovt at have en pose med noget, der sådan er typisk. Ja. Jeg skal byde velkommen til Laurine Albris, Anna Bæk og Lasse Sørensen, som så alle sammen arkeologer, som tilsyneladende har været ude og finde nogle ting.
Velkommen. Ja, altså det vi har lavet i dag, det er det vi kalder en survey. Så det vil sige, det er ikke decideret, at man graver nogle huller, men vi går bare hen over overfladen, og så samler vi op, hvad vi lige møder, og så plotter vi ind på et kort, hvor vi finder det. Så det er det, vi har lavet i dag. Ja, så et af de mere sådan interessante fund. Ja, tak. Af hjertet, tak. Det er et kondom, som har været brugt. Det er ret mørt, altså det må være, have en vis alder i hvert fald, skal jeg holde det. Men man kan se, at der er noget rødt her også, og det er altså blodrester. Man kan også se, at det tror jeg egentlig. Og der vil man faktisk kunne finde ud af, hvem personen er i teorien. Man kan tage en DNA-prøve af det her. Man kan også se, at der er noget hvidt stok, noget væske i. Det er jo sådan galt, jeg siger, hvad det er. Det er fra midten af maj. Ja. Hvor var det? Ja, det er helt klart et sted flag lige under her. Et fremmedord. Ja, altså i dag så leder vi mest efter en lag i den her vej, der har været. Og det finder vi. Ja. For eksempel sådan en som den her, ikke? Det vil være et typisk smat lag. Og så har vi nedenunder her et meget brunt lag, og det er meget, meget kompakt. Ja, sådan noget som det her. Det praller sådan helt af i forskellige lag. Man kan nærmest se det pralle af i sådan nogle lag her. Forskellige årgangslag fra de forskellige år på festivaler. Men det ser ud til, at i stedet for at bruge grus, så ser det ud til, at de bruger flis. Jeg synes, grusgraven hernede i Roskilde, den gør et kæmpe indgreb i landskabet, som mange grusgrave gør. Og grusgrav generelt kan næsten ikke undgå at fjerne en del af vores kulturarv, ofte uden vi får chance for at undersøge det først. Grusgraven her på pladsen er jo ved at æde campingpladsen op og truer simpelthen med, at festivalen må flytte eller formindskes kraftigt. Så det er da trist at se. Jeg har selv været på festival siden jeg var 15, og det har virkelig forandret sig i løbet af de år, jeg har kommet der. Ja, det er meget voldsomt efterhånden. Nå, nu skal vi se. Det var også der arkeologer her. Jeg hedder Lasse. Hej. Hej. Mit navn er Stille Nat. Det er meget klinisk, de der. Hej. Lasse. Og hvad hedder I? I hedder Melrose Place Mandeklub. Ja. Okay. Godt. Det er meget vigtigt. Melrose Place. Okay. Vi skal lige have at vide, hvor mange øl I mener, I har drukket. 17 kasser. Der står 17 kasser her. 17... 17 kasser. Og det er den 18. her. Og inden vi forsvinder, så har jeg selvfølgelig drukket den, ikke? Jo, jo. Altså, det vi så prøver på, det er at finde ud af, hvad er der her inde i det her jeres lille centrum her, og hvad er der ude langs de her sidekanaler her, hvor I sikkert også har lagt en masse affald. Sådan. Jeg skal sgu også være gør lov, det er det, man rammer rundt. Jeg vil også have nok. Ja. Her i mandags, der kiggede vi på en plads, en gammel campingplads fra... Det går helt tilbage til 77 og så op til forrige år. Og den forsvinder simpelthen rundt af den grusgrav, som er der. Og så kan man nemlig sammenligne, hvordan det her ser ud med det forhistoriske. Kan du finde ud af det, vil jeg sige, på kapsler? Nej, altså generelt på hele affaldet.
kapsler, og det meste er noget, der er koncentreret mig om at drikke, og ikke så meget om at spise. Så ja, altså det, på den måde så kræfter det her jo sådan set det arkeologiske billede. Ja, fordi det, de spiser, det er noget, de bare henter lige her. Altså det er ikke, det er ikke noget, der sætter sig veje i spor herude. Ja, fordi det, der egentlig er interessant altså ved den her, den her lejr, det er, der er jo ikke specielt meget affald mellem teltene. Nej. Men at det ligesom alt sammen er fokuseret inde på midten. Inde på midten, og, ja. Med affaldet. Ja. Indgangen faktisk også vender ind imod her, så du får ligesom nogle koncentrationer, så har du ikke særlig meget mellem teltene. Ja. Det er ikke overraskende, at de fleste af dem er højreholdet. Altså, de smider kapslerne, og de tenderer til at smide dem enten indad mod centrale del af pladsen, eller til højre. Jeg hedder Lasse. Hej, jeg er en af arkeologerne. Hej. Men vi starter lige med, altså, I er selvfølgelig svenskere, ja. Alle sammen, ikke? Ja, vi er svenske. Hej, jeg svarer det her. Desværre kom I ikke så langt i verdensmiddelskaberne. Ja, vi kom længere ned, i hvert fald. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Bryder I op her? Bryder I op her ind i midt for? Bryder I op? Ja. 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 Altså herinde for os. Ja, ja. Jeg kan jo se, at der er breezer der, og så er der de hårde varer derhenne. Det er glas der, og så burk jeg har. Har I nogle ritualer, hvad angår ritualer? Ja, har I nogle ritualer her i lejren? Er der noget, som fast I gør? Ja. Nå, skal vi lige kigge på tingene her og lige summere op? At det her, det var ikke så godt. Og det her, det er så uden for den danske lejr, altså lige uden for, hvor folk de sad. Og det skete er, at mængden af rustne kapsler på den svenske lejr, hvor vi virkelig er gået ned i detaljen, er faktisk her. Så der er også spor af kapsler fra sidste år. Det er fandme vildt, altså. Det er virkelig Og der kan man se forskellen på danskere og svenskere, som rydder op efter sig selv. Det er som om folk har brug for at få åbnet for en ventil her en gang om året, hvor de får lov til at smide alle de hæmninger, de har til daglig. Og det er som om, at de er i en eller anden fase, hvor grænserne flyder, hvor alt kan ske på en anden måde. Den måde, vi kan bruge vores undersøgelser på, det er, altså, vi kan relatere den viden, vi får fra de nulevende mennesker, til det, vi finder i jorden, og prøve at se, hvordan stemmer det overens. Altså, vi bliver nødt til ligesom at være kritiske over for vores egne tolkninger. Jeg tror, det er det, der er det vigtigste.